Når du først har modtaget din nye HTC One X og godt kunne tænke dig at sende MMS, skal den sættes op til det først. Men det er heldigvis nemmere end du tror. Du starter med at åbne indstillinger. Under trådløs og netværk skal du aktivere mobildata. Tryk på mobildata. Tryk på navne på adgangspunkt. Vælg Call Me. Tryk på navne på adgangspunkt. Tjek om der er prik ud for Call Me Internet. Bemærk, hvis der skulle stå noget andet, skal du trykke på menu. Vælg nulstil til standard og tryk på navne på adgangspunkt. Og vælg Call Me. Sluk herefter mobilen og send en MMS til dig selv fra samme mobil. MMS er nu fuldt aktiveret på din mobil.